Goddag, unge dame. Hvad skulle det være? Ja, goddag. Jeg vil gerne se på en sofacykel. En sofacykel? Det mærke, det fyrer vi vist ikke. Men vi har aber, papegøjer, edderkopper, tre små fisk, en lille kattekilling og en rigtig rabat. Vi har også elefanter, men de larmer frygtelig meget. Åh, vi skulle jo nødig vække bjørnen, der sover. Jeg vil egentlig gerne bare have en sofacykel. Ja, nu har jeg jo godt nok en sofacykel ude bagved, men jeg bruger den altså frygtelig meget selv. Du må få min sofacykel, når jeg dør. Og du må få min sofacykel, når jeg dør. Og du skal ikke være bange, der er både dæk og slange. Du må få min sofacykel, når jeg dør. Er der solskin hos Sankt Peter, når jeg dør? Er der solskin hos Sankt Peter, når jeg dør? For jeg vil ikke være skoldet som den eneste på holdet. Er der solskin hos Sankt Peter, når jeg dør? Der er masser af solskin, Lena. Så tror jeg, jeg tager en lille bikini på. Ja, du gør da det. Er der senge op i himlen, når jeg dør? Hvis du dør. Eller må man lade sig nøje med en hullet hængekøje? Er der senge op i himlen, når jeg dør? Når man snokker hos Sankt Peter, når man dør. Når man snokker hos Sankt Peter, når man dør. For hvis ikke man må snokke, vil jeg hellere til Mallorca. Må man snokke hos Sankt Peter, når man dør. Tuba, når jeg dør. Når du dør. Du må få min gamle tuba, når jeg dør. Svillebø. Og deroppe hos Sankt Peter spiller englene trompeter. Og du må få min gamle tuba, når jeg dør. Kilometer kører jeg tandem med Sankt Peter. Du må få min sofacykel, når jeg dør.